Nu har vores kobbersulfat varmet i cirka et kvarter, og man sørger selvfølgelig for at slukke for bundselbrænderen og vente en 5-10 minutter på, at diglen den er kølet ned, for den er lavet af jern. Herefter kan man stille og roligt lige prøve ganske let at mærke på, om den er kølig nok til at kunne tage fat i den. Så tager man sin digel herover og sætter på vægten. Og så vil man umiddelbart se, at den er faldet i vægt. Og det er klart, at jævnfør vores reaktionsskema, så er der noget vand, der ligesom er fordampet herover. Nu kan man via regneteknisk finde ud af, jamen, hvor meget vand er der fordampet i forhold til at sammenligne før og eftervægt, og hvad må kobbersulfaten, der er tilbage, så veje her. Og så kan man begynde at regne på det her og prøve at finde ud af, hvor mange vandmolekyler er der bundet i kobbersulfaten.